mowing my front lawn. I know they're all thinking I'm so white and nerdy. Think I'm just too white and nerdy. Think I'm just too white and nerdy. Can't you see I'm white and nerdy? Er der nogen, der kan fortælle mig, hvad symmetri er? André? Symmetri er sat sammen af to ord med hver sin betydning. Det ene er græsk syn, som betyder sammen. Det andet er et afledning af metron, som betyder mål, som betyder sammenmål. Det er rigtigt, André. Fuldstændig rigtigt. Hvad så? Er det første D? Du må være Trine. Præcis. Jamen Trine, hvis du tager plads hernede ved siden af André. Og velkommen til. Tager du pis på mig? André, hvis du lige gider vise Trine rundt i frikvarteret, så vil det være super. Jamen, derinde der har vi et gammelt EDB-rum, som er blevet om til klasselokale. Og så har vi herude et slags uderum, hvor man kan sidde og arbejde og sådan noget med frisk luft. Og så har vi en kopimaskine. Og så har vi en H-gang hernede for enden, hvor de fleste HG-elever plejer at arbejde. Men ja, så har vi et eller andet siderum og rygerum der. Vil du ikke egentlig ikke noget til bedst? Det er på lørdag, der er en af mine venner, der holder noget. Jeg ved sgu ikke helt. Om nu, mand. Ja, okay. Ja, så er det en aftale. Hej mor. Hej skat. Har du haft en god dag? Ja, det er gået fint. Der er kommet en ny pige i klassen. Det vil da fint, kan det være. Går du ikke lige ned med skraldet? Jo. Tak. Hvad fanden, André? Får du også det der hul? Ja, er du stadig der var Christian på en gang? Ja, nej, min mor. Nå, hvor er din far? Min far døde for 2 år siden, men fuck, det er meget dumt svin. Hvad laver du egentlig her? Ja, min mor skal være sådan noget med skraldet, men hvad du har der i hånden? Det er en pind. Ved du ikke, hvad det er? Nej. Hvad så? Er du sikker på det? Ja, kom nu. Det er sgu stærkt. Nå, er du klar til i aften? Ja, jeg er sgu klar, mand. Så ses vi til festen. Det gør vi da. Mor, du skal fortælle dig om en ny pige, der er klar i klassen. Jeg skal. Ved det, jeg har travlt. Jeg kan stå se i moderaten. Og jeg skal hælde de her til morgen. Ja, hun inviterer mig med til fest her på lørdag hos en af hendes venner. Ja, bare gør det. Tak, mor. Jeg har travlt, André. Jeg har travlt. Hvor skal I hen? Hvad er det egentlig, du skal vise mig? Skal du bare se. Har du ikke et sæd, en pengeseddel og et kort? Ja, hvor meget skal du bruge? Bare en. Ja. Jeg fik en hjemme, hvor jeg gik. Hun er sammen. Ja.
men... Er du okay? Hvad er det egentlig, jeg har fået? Sgu da kokain. Okay. Har du aldrig fået det før? Nej. Nå. Skal vi gå til noget frisk luft? Jeg trænger til en smøg. Jo. Du tager det i spejlet. Ja. For helvede! Andrea! For helvede, kom nu! Andrea! Kom nu for helvede, vi skal derud! Andrea! Hvad fanden sker der? Andrea! Hvad sker der for helvede? Kom nu, vågn op! Andrea! Goddag. Hej. Linda, sygeplejerske. Goddag. Hvordan er det gået? Har der været tegn på noget? Nej, okay. Prøv lige at lytte på hans hjertelyd. Det lyder fint. Så. Ja. Hvis du mangler noget, så siger du bare til, ikke også? Tak. Godt. Hej. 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 Har der været noget tegn på noget? Nej. Nej, okay. Ja. Det lyder stadig meget fint. Jeg lægger lige et drop på ham. Er der noget, du kunne tænke dig? Tror du nogensinde kan vågne igen? Det er bare så svært for mig at sige, ikke? Var der noget, du kunne tænke dig? Nej, tak. Nede i kafeteriet? Det synes jeg, du skal. Okay. Der er opsyn på ham hele tiden. Tak. Kom med mig. Ja, Andrea, hvordan føler du dig så nu? Det er bedre. Er det lidt bedre? Ja. Jeg tjekker lige dine øjne og dit hjerte for sidste gang. Okay. Det er perfekt. Der er både reaktion i højre og venstre øje. Og vi har en fin hjertelyd. Men så er der vel ikke andet at sige. Nå. Føler du dig varm? Sveder du noget? Nej, det er lidt varmt, men... Lidt varm. Nå, men vores læge herude kan udskrive dig noget medicin, som du nok skal have med hjem.
Og så tror jeg, det er det, så vi godt kan udskrive dig nu, ikke? Det lyder godt. Ikke? Det er fint. Vi skal hjem. Det lyder godt. Ja, kan I have det godt? Ja, tak. I må have det godt. Hej. Andreas, Ja. du har en klient, der er vent på dig. Hvad hedder personen? Det hedder Trine. Okay. Hvad er det? Det er jo. Ja, André. Trine. Nå. Skal du have noget vand? Ja, tak. Trine. Hvad er det i forhold til stofferne? Hvad er symmetri? André? Hvad er symmetri? Hvad fanden er det der? Hvorfor starter det med? Det er nok jeg gør. André, er du sød til Trine for at vise din skole? Hvad er det egentlig, jeg har fået? BMA. Cut. Cut, mand! Det er MDMA.